sidder her med min fed i hånden. Jeg vil godt slå på lommen. Slå på lommen. Yeah. Det er så meget sygt. Vi har lige taget noget bly i min næse. I din fucking næse. Hvad fuck er det du mener? Det jeg mener, det er at vi skal ud og have noget visse. Alle kan se, vi laver de damer. De damer, de tror vi overhaler. Men det gør vi ikke, for du er nummer 1, bitch. Jo, de fleste de ved vi har mange penge. Nu vil de alle sammen lige pludselig være min kvinde. De vil have vores krop. Jeg giver dig ikke nok, de fucking slut. En slut, det er en der er billig. Jeg giver en 20'er, og så slikker hun dig med vilje. Med vilje. Ja, vi sidder her med vores penge i hånden. Du sidder der og tror, du har noget i lommen. Men nej, det har du ikke andet end en monster lille pik. Men du må heller ikke få et væs, for du er nemlig lidt blevet blæst af min kugle. Af min kugle. Jo, af hans kjole sagde han. Alle de ved han ligger på niveau med satan. Med satan. Med satan. Jo, med satan. Vi ryger meget fed, og du er helt blæst. Jeg ved godt, du er bare ved at noget motherfucking hæs. Det rimer ikke sgu godt, men jeg ved godt, du vil lugte til min sak. Du lugter til